Jeg skrev for noget tid siden en artikel i DVT om Facebook-strategi. Og sådan en strategi, den baserer sig på nogle værdier. Og så kan man udvikle strategien på det. Strategi. give. Og det skal så udmunde sig i nogle konkrete opslag. Konkret. Se til at planlægge de her opslag, så bruger jeg en opslagskalender, som jeg vil tegne nu her. I stedet for at bruge tid hver eneste dag på, prøv at jeg kan opfinde et nyt opslag, så planlægger jeg en del af dem på forhånd. Og med noget øvelse så kan man altså komme ned på, at jeg bruger cirka en en time eller sådan noget på at planlægge en hel måneds opslag. Men det kræver altså lidt, at du har sådan en, en, en kasse med nogle billeder i, som du kan tage og bruge af. Så jeg vil anbefale dig at komme i gang med at tage nogle billeder af dine patienter, eller lave nogle videoer, også selvom at du ikke har konkrete opslag i tankerne. Fordi så kan, så kan du tage den bank og bruge af dem. Så hvis ikke du er sådan helt med på strategien, så kan du læse mere om det over på osivp.dk og på hjemmesiden. Det jeg gør her, det er ret lavpraktisk. Jeg starter med at sætte seks streger på et stykke papir. Sådan en månedskalender her kan også godt downloades på nettet. Jeg synes egentlig, det er lige så nemt bare lige at hurtigt få sat stregerne her, fordi så er jeg i gang, og så er en 4-5 streger den anden vej. Således der. Se, nu det er så april 2016, og så bliver det jo så maj om et øjeblik. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Og det hedder så 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8. Jeg skal nok lige være at skrive dem alle sammen. Altså nu, det var bare lige for eksemplet skyld her. 15, 22, 29. Sådan. Men det kan du jo lege med. Så er der også en øh, stor hviddagsferie her. Der er nok lidt feriestemning over den fredag der, men ellers så går den jo så over i mandagen der. Sådan. Se, min idé var egentlig her så at planlægge to, tre eller fire større opslag, som skal føre frem mod et eller andet, som du så kan bruge i din klinik. Enten at folk skriver sig på dit nyhedsbrev, eller du prøver at hive dem ind i butikken til en eller anden ydelse, eller noget du gerne vil prøve at sælge. Så nu øh, kan det selvfølgelig være, at det med, med hundkattene, det er sådan ved at være passé, men hvis ikke allerede hun har fået det første kul, så, så var det måske en, en god idé at få hende neutraliseret nu. Det kan selvfølgelig være, at det minder nogen om at få det gjort nu her. Så det kan da være, at der skal være sådan en eller anden neutralisationskampagne lige en hurtig en her i uge nummer to i maj. Jeg er ikke så stor fan af rabatter, men man kunne da arbejde med at give noget ekstra oveni, en postfoder ekstra lige den uge, eller gratis tipmærkning, eller sådan et eller andet sjov, som kan være sådan en slags værdi, der kommer ovenpå. Så skriver jeg kat her og så skal vi måske prøve at sælge noget, noget middel. Så det kan vi gøre. Det kan vi lave, prøve at lave et opslag med der tirsdagen efter ferien. Og så skal der nok også noget på herhen i slutningen af måneden, inden det bliver 1. juni eller sådan noget. Sådan. Så er ideen så lidt at planlægge nogle opslag, der fører frem imod de her tre store opslag. Så det kunne så være, at der skulle være noget om, hvad en måske også kunne stave sådan der hvad, hvad en tip er for noget. Det kan også være, at der er en artikel på hjemmesiden om neutralisation af hundkatte, den kunne jo så øh, dele igen, og selvom det er en gammel artikel. Der ligger jo så også øh, sådan et stykke grafik på, øh, på nettet rundt omkring, ikke, hvor der er en en kat øh, for oven ikke, og så bliver den til, eller så bliver de to der, de bliver så til fire katte, som så bliver til otte, og så bliver det så til noget med. 20.000 eller sådan noget, eller hvad det nu er hernede. Ikke? Så det kan være, at vi kan prøve at finde det der stykke grafik. Det kan også være, at der så lige den her torsdag skal være to opslag, så kan vi lige lave en teaser for, at nu kommer der et eller andet her fredag, og det kan også godt være, at der skal være en reminder på her, ikke? så kan vi gøre det sådan der. Så er der så opslaget med floderne her. Der er der i hvert fald sådan nogle sjove videoer på YouTube med noget, der hedder Hunde imod flåter". nu Jeg kan faktisk ikke huske, hvilket produkt det er, hvad de reklamerer for, men de er i hvert fald nogle meget hyggelige videoer, så den kan man da prøve at se, om man kan finde noget af. Så kan vi jo dele et eller andet om Borrelia. Altså, jeg vil finde en artikel om det, eller hvis ikke man selv har noget på hjemmesiden, så er der da i hvert fald masser af andre artikler derude, og vi kan måske øh, finde et billede af en hund i en skov, og så skrive et eller andet om, at flåterne er i højt græs og, øh, og, og den slags. Øh, det kan være, at der skal være et, være et opslag her også, med, lidt efter hvad kreativiteten den holder til. Se, så bliver det så hen i slutningen af, af maj, sådan lige omkring den 1. juni, og Her her er der 3-4 uger til skolernes sommerferie, så det kunne måske være oplagt at tage noget om rejsepas her, at nu er det ved at være tid til det, så det skal du komme ind og få forklaret detaljerne om i, i, i næste uge for at få det på plads. Ikke? Og så kan vi jo lave et opslag om, at der er tre ting, du skal have styr på, ikke? og det er chip og pas og rabies... Sådan der. Og så kan vi jo lave et opslag om, at øh, hvis du skal til Bornholm, skal igennem Sverige, så skal du stadigvæk have et pas. Øh, vi kan måske tilbyde, at... Øh, tjekke tippen gratis, så sygeplejersken eventuelt, hvis hun har tid til det, gør i gratis i skranken. Ikke? Så det kan vi jo spørge folk om, de ved, om, om chipen den virker stadigvæk. Og så kan vi minde folk om, at hvis de skal til Norge, så skal de have en, øh, en kur, og så kan vi lave et opslag omkring det også. Så er det faktisk sådan på plads, sådan grovstrukturen for den her måned, og så kan vi så i virkeligheden fylde lidt ind her. Det kan være, synes jeg, det er altså lidt fan af at fortælle folk ting flere gange, så det kan være, at der skal lige en, en reminder på her. Sådan. Så kan vi så fylde ud med noget af det, der sådan prøver at vise sig, hvem vi er, og de værdier, vi har. Fortæl en sød historie fra klinikken. Og det er altså det, at banken af billeder de sådan kommer i rigtig god anvendelse. Altså bare sådan slå lidt tilfældigt ned her ikke. Jeg har snyt og forberedt mig hjemmefra, men lad os nu bare sige, at. At der skal være et, et hyggeligt opslag på en fredag, og der skal være et lidt hyggeligt opslag på en søndag her, og så ligesom sådan andet på en, på en onsdag hernede. Øh, og det kan være billedet, at øh valve fra en og det kan være en, en, sød kat, der slanger sig et eller andet sted i, i, et burrum, eller sådan noget, eller nogen, der nusser med noget med en, kat i, i, et bur. Det er altså sådan, det der kan man være kreativ og fortælle en eller anden hyggelig, måske banal, men hyggelig historie om klinikken. Så argumenterer jeg så også lidt for, at vi skal prøve at dele nogle flere holdninger hvor at det er måske især der, at vi har muligheden for at fortælle noget om vores værdier. Altså en holdning til for eksempel brak, Josef, raser, eller til allergi, eller hundeloven. Og ikke være så bange for ikke at plise alle, men rent faktisk prøve at, udtale os altså Holdning, oh, L-I-N-G, holdning, sådan. Øh, udtaler som et eller andet, for selvfølgelig at, at, binde de klienter, der er enige med os, tættere til os, men det kommer selvfølgelig til at skubbe nogen væk. Men hvis man beder om en åben og en ærlig debat, så kan man faktisk få ret meget ud af Facebook, for det vil folk gerne. nu er det planlagt på en søndag, fordi der er ligesom lidt bedre tid til det. Folk er nogle gange lidt mere engageret om søndagen. Så kan vi måske øh, prøve at stille et spørgsmål. Øh, det kan være, altså klassikeren er et rynkebillede af en tæve med valpe i maven, så prøv at gætte, hvor mange der er her. Eller ja, man kan jo i virkeligheden øh, finde på mange ting. Hvad, hvad er dit bedste råd til et eller andet her? Vi kan også bede folk om at dele et, et godt billede fra deres store billeddagsferie her. Det må jo ligge på telefonen stadigvæk, hvis ikke man sådan lige er vældig hurtigt til en op der. Og så kan vi finde på et spørgsmål mere hernede. Sådan der. Så er der ligesom planlagt for måneden her, så er der selvfølgelig nogle huller rundt omkring, hvor man sådan kan fylde det ind, der nu må dukke op, eller øh, følge op på noget, eller, og så kan de jo bare stå blanke det her, tror ikke, fordi der skal være noget hver dag, og her der er der jo så endda to opslag. Så det jeg så i første omgang skal ud og finde, det er jo noget grafik, af de her katte, der deler sig. Det er en artikel på hjemmesiden. Jeg skal have fundet et billede af en tip, eller også jeg skal have taget et, og så skal jeg have designet det her opslag til øh, til neutralisationskampagnen, eller tilbuddet i, i ugen efter, øh, i uge nummer to i maj. Ikke? Og jeg skal have skrevet et opslag om et reminder, fundet et billede fra en valbevaccination. Jeg skal finde på et spørgsmål at stille. Jeg skal finde et billede af en hund i en skov. En artikel af om Borrelia, jeg skal finde en video på YouTube, og jeg skal have designet et opslag om, om flåter eller flåtmidler, eventuelt tage et billede af en, af en pakke eller en flåt, eller finde noget andet, hvad, vi sådan, hvad, hvad med sådan kreativiteten, den holder til. Jeg skal skrive et opslag, spørge efter billeder. Jeg skal prøve at have taget mig sammen til at skrive et, et billede, hvor jeg viser noget af min holdning. Jeg skal måske finde et billede af en hund med en norsk hue på, eller sweater eller noget, og... Det, her skal jeg måske have taget et billede af sygeplejersken med en tipscanner i hånden og så skrevet det opslag. Her skal jeg have fundet et billede af en sild eller sådan noget, og her skal jeg måske tage et billede af en chip og og passe en rabies sammen, og her måske en hund eller en kat i en kuffert eller jeg skal have taget et billede af en hund med et pas i munden eller sådan noget. Og så skal jeg have gravet lidt frem fra arkivet der. Så sådan øh, er det sådan hovedtrækkende i det og så øh, nu hvor der sådan er, er gået en, en 10 minutters tid så har jeg så øh, 50 minutter tilbage til at få skrevet de her opslag og de kan jo times ind i Facebook sådan at de er skrevet nu og så behøver jeg ikke at tænke mere over det nu vil jeg så lige vise dig hvordan hvor kompliceret det så også kan være fordi det her det er så min plan for for april måned for for succes i veterinærpraksis. praksis. Øhm, her der har jeg to videoer planlagt, og der er den her du ser lige nu. Det er, det er den der er planlagt her fredag. Jeg har et nyhedsbrev som skal deles noget om på søndag, og så har jeg så nogle e-mails der så går ud her. Øhm, alle de lille det er artikler, som jeg deler fra, øh, fra hjemmesiden, og det fører alt sammen frem imod seminaret for dyrlæger her fredag den 29. Der er også et meetup for dyrlæger i København her torsdag aften. Øh, og de to arrangementer, dem, der fører det her ligesom frem til. Der er også en Facebook-annonce inde i, i, her, så det er sådan et forholdsvis øh, avanceret avanceret, øh, et, en avanceret kalender her men det er ligesom for at vise dig hvor, hvor kompliceret det kan blive, det behøver det jo altså ikke at være men her der handler det jo altså lidt om at kombinere effekten af e-mails med effekten af øh, artikler på hjemmesiden sådan at, at, at jeg ligesom kan skabe noget værdi nogle forskellige steder og, og folk ligesom synes at de kan få, få noget ud af det og jeg så til gengæld kan få lov til at snakke lidt om, om det her seminar som, som jeg selvfølgelig gerne vil sælge men som jeg også håber kan give en, en masse værdi så det er jo sådan for at vise dig hvor hvor kompliceret et ellers ret simpelt system kan kan ende med at, at blive. Men jeg håber i hvert fald at du fik noget ud af det og at det her det hjælper dig til at spare noget tid og få planlagt en god Facebook-strategi.